Pris Vlogs. Vi laver en vlog her i Esbjerg, hvor jeg er ude ved min mormor og morfar. Vi vil bare lige chille lidt med min lillebror på en fodboldbane. Fuck, det var lort det der. Fuck, det var dårligt det der. Fuck. Hold kæft, det lorteskud. Det her, det var videoen for i dag, min Esbjerg vlog, og håber I nyder den. Så må jeg meget gerne subscribe og like og favorite og del og alt sådan noget. Au. Jeg vil takke af, for det er fucking koldt herude, så jeg tror, jeg vil gå op og redigere den her nu. Ja, det vil jeg. Og det er brøller, der er derovre, ikke?